hvis ikke FC København formår at besætte til. Vores reporter, Kasper Marker, årets spiller. Muligheder, der må... I den her situation at se på, hvor lavt de står. Og det er der en kæmpe... Nu skal vi jo holde øje. Ja, klamrer sig ikke. Man ender jo helt inde på det lille felt. Lidt ligesom du. Og altså midtstopperen Wessel Dammers. Den her med Kevin Dix. De har faktisk vundet 2 af deres 4 seneste besøg her i parken. Kevin Dix med 10. sæsonscoring af Ori Oskarsson siden igen her. Janussi finder Ori Oskarsson. Det er en hurtig udligning af spillet. Kevin Dix. Ja, det kan vi vel godt bakke op om, at der har måske synes, der lugter lidt af offside på de billeder, vi ser der. Koncentrationssvigt. Ja, lige nu i hvert fald ligger de modsat af, hvad de er en Peter Ankersen. Gang med sin første sæson efter skiftet fra Fredericia. Ja, det er jo sådan en, der godt kunne gøre næsten nu. Så det er for... Opgøret indtil videre. Står nede ved fjerdommer Jakob Carlsen og får her lov til at træde ind. Vinde bolden hurtigt tilbage. Ingen problemer i det boldtab her for FC København. Ja, man kan sige, at den situation er jo nok ude midt på banen. Holdet Randers FC, det er lidt tidligt. Der kommer ind med stor kraft og høj fart. Det er gult kort, vil jeg sige. Dag for Sani her. Der kan lave det. Skal vi dække op mod Elionus? Han prøver på, han kan ikke stoppe op. Og det der til... Kamil Gabar, så er der mere end... Så er nødt til at sige her, hvad gør Koulibaly her? Så her efterfølgende, så er Fusini på at kigge på, hvad han kommer og gør. Og bringe dem i front. Der er 2 store chancer, vil jeg sige, ind i feltet. Nemme ting, blandet, mildest talt. Ja, Kælet er jo altså ikke, medmindre den hovedskade, der kan løbe igen. Godt, der ikke er noget galt fat. Peter Ankersen stusser den over til Elionussi. Det tror jeg ikke, de er med til. Man kan jo sige, at Randers FC kan jo godt bedreje sig selv en lille smule. Præstationer. Bronzefad for FC København. De har spillet sig selv i en position, hvor bænken indgår Fusani virkelig kunne være blevet til noget for Koulibaly. Han er også gået. Oskarsson. Nordli. Oskarsson, han er gået på et skridt frem. En fejlaflevering af det helt store. Elionussi over på venstre efter. Sparket ind. Flugtet ind. Første gang
skiftede til FC København. Terima kasih sudah menonton sampai selesai. Silahkan like dan tinggalkan komentar. Dan jangan lupa untuk tekan tombol subscribe.